Nu er vi så nået til et emne, som du har valgt at sætte fokus på. Ja. Nemlig muligheden for at interviewe mennesker med en mærkelig fobi. Ja, og tak fordi du kom. Det har jeg faktisk hørt om, men lad os tage den lidt senere. Yes. Ja. Du vil først have en, der var bange for knæ. Jamen, jeg har læst om en, som var bange for knæ. Ja. Og det synes jeg, altså jeg kan godt forstå, at man er bange for at flyve, eller bange for heste, eller sådan noget, men knæ... Ja, det forstår man ikke. Ej, det er altså mærkeligt. Men så skal du bare se, hvad der sidder herovre for dig. Ja. Det er nemlig Anne Krarup. Velkommen til dig. Og velkommen også til dig, Louise Brask. Du er psykolog. Anne er bange for knapper. Så allerede her er der ikke super god kemi. Det er meget fint, der er lidt luft imellem. Men hvad vil du gerne spørge Anne om? Jamen, altså i princippet, hvorfor? altså, ved du, hvorfor du er? Ja, jeg tror, det har noget at gøre med, da jeg var barn, var indlagt ret lang tid på hospitalet, og var meget syg i maven. Og så forbandt jeg sådan noget med at have stramt tøj på med de her knapper. Ja. Men det var sådan, at jeg lå på hospitalet, så var der sådan nogle store knapper i enden af dynen. Ja. Og der kunne jeg lå sådan ligesom krymlet op for at undgå, at knapperne skulle røre en. Men nu, du virker jo som sådan en forholdsvis velfungerende menneske. Altså, har du ikke på et tidspunkt tænkt, det er jo mærkeligt? Ja. Jo, det tænker jeg jo tit. Altså eksempelvis, hvis jeg møder mænd i skjorter, tænker jeg... Men det må du da så gøre hele tiden? Ja. Altså, du må da have et svært liv i virkeligheden, fordi der er mange mennesker med knapper. Jeg har heldigvis vendt mig til, at de ikke behøver at røre mig, altså knapperne. Så hvis de er på andre, så hjælper det meget, ikke? Så du ejer intet med knapper? Nej. Tryklås er okay. Hvad med gaver? Får du nogensinde gaver, hvor der er nogen, der for eksempel ikke lige ved det, som har foræret dig? En knap. En knap bare? Nej. Men da jeg var barn, begyndte jeg at græde, hvis der var knapper i tøjet. Ja. Nej. Der er noget med, at du også kan rangordne, hvor væmmelige knapperne er. Ja. Prøv at forklare det. Altså, de værste knapper, det er sådan nogle store med 4 huller. Ja. Og så rigtig tit er pynteknapper. Og jeg kan jo slet ikke forstå, at man så vælger at pynte med knapper. Og så kommer skjorteknapper lige bagefter. Og det er jeg er ked af. Jamen, jeg bliver nødt til at... Så det kan godt være, at det er et meget privat spørgsmål. Men lad os nu sige, at du forelskede dig. Det er ren hypotetisk. Ja. Du forelskede dig i Karsten, og du tænkte, at du godt ville have lidt mere tøj af ham. Så måtte han selv tage det af. Godt så. Og eller så ville jeg... så ville de jo springe. Ja, så ville de jo springe ud over det. Så skulle de være meget søde, og så kunne de gå, og så skulle de selv tage dem af. Okay. Men har du mødt andre, som er bange for knapper? Eller? Nej. Vi sad engang på arbejdet og snakkede om fobier. Der var nogen, der var bange for fjer, og så sagde jeg, troede, at det var sådan oplagt. Men jeg er bange for knapper. Ja. Det er jo derfor, vi har inviteret dig, psykolog, fordi du skal hjælpe os lidt med at høre. Altså, der findes mange mærkelige fobier. Vi har spurgt i dag på Facebook om folks mærkelige fobier. Der var nogen, der var angst for madrester i køkkenvasken, vådt papir, klovne, elastikker, balloner. Altså rigtig mange mærkelige ting. Kan du sige noget generelt om, hvorfor sådan nogle fobier opstår? Altså, vi skal lige skære ud først. En fobi, der skal man have et stort ønske om at undgå det. Altså, det er ikke nok bare at mærke væmmelse og ubehag, og så alligevel leve sit liv, som man gør. Når man har en fobi, så er det jo hamrende invaliderende. Og det, der jo sker, det er, at man begynder at undgå den her fornemmelse af uro og anspændthed i kroppen. Så noget, vi tit snakker om, det er jo det der med at have forventningsangst. At hvis jeg møder det her, jeg frygter, balloner, fjer, knapper osv., at så sker der noget inde i mennesker. Og det, der sker, det er, at vores hjerne er jo designet til at mærke uro og angst. Det er sikret artens overlevelse. Og så bliver vi bange for det, fordi normalt er det sådan, så skal vi reagere på alarm. Hvis vi er blevet kørt ned af en bus, så skal vi kunne lynhurtigt reagere på det. Det, der sker, det er, at hjernen den går i falsk alarm. Altså, vi forbinder det her, et kålhoved eller en knap, eller hvad det kan være, med stor ubehag. Og det er ubehag, hjertet begynder at pulse derud af, at man får svedige hænder. Så man skal tage det alvorligt. Vi sidder og griner lidt, men du får det faktisk først. Man kan sige, der hvor man har en fobi, det er jo fordi, at man i dagligdagen, det kender du også til, at man tjekker og scanner. En ting er, at man forsøger at undgå de ting, man frygter. Men man sidder jo også minutiøst og holder øje med, er jeg i nærheden af noget, der kan udløse det her? Men hvorfor er det, at... Altså nu siger du, at du tror, det er på grund af det der, ikke? Ja. Men der er jo mange børn, der har været indlagt på hospitalet, hvor der har været knapper. Altså hvorfor er det lige, at der er nogen, hvor det udvikler sig til en fobi? Jamen, det er jo, fordi man har oplevet intenst ubehag i forbindelse med den situation, man har været i. Og må jeg lige bryde ind der, fordi det er her, vi bliver nødt til at nå også at afsløre, at aftens bonusvært har en fobi. Hvordan den er kommet, det er jo rigtig spændende, det kan vi høre, men vi skal lige prøve en gang at se, hvad der sker, når du er på et offentligt toilet. Allerede nu har jeg haft problemer, fordi jeg har skulle røre ved det håndtag, som der er andre, der har rørt ved. Men jeg kan selvfølgelig vaske hænder nu, og det er dejligt. Hvad går jeg med hænder? Vaske.
tørre dem, men det er så lufttørre. Og problemet er så, at jeg skal bruge papir, fordi jeg skal holde i dørhåndtaget for at komme ud. Så jeg skal ind og hente noget papir. Heldigvis er min dør ikke gået i, så jeg kan faktisk gå ind og få fat i det her igen. Papir. Og så kan jeg gå ud. Jeg burde vaske mine hænder igen, fordi jeg lige har rørt noget derinde. Jeg vasker hænderne på tørre, og så kan jeg så gå hen og åbne døren med det her stykke papir. Og heldigvis har vi en skraldespand. Og det er så her, jeg opdager, at jeg går ned på dametoilettet, fordi jeg er så fokuseret på det der med bakterierne, og jeg ikke kan holde det. Nu går jeg ind og vasker hænderne inde på herretoilettet. Toiletofobi. Toiletofobi, ja. Altså jeg vil sige, det er jo ikke, altså når jeg hører dig, det er jo ikke en fobi, jeg har. Fordi jeg er ikke panisk angst for. Jeg synes bare ikke, at det er lækkert at gå rundt. Altså, nej, det er ikke desto mindre så møder vi jo rigtig mange. Altså jeg vil jo ofte kalde det der en slags bakteriefobi. Ja. At vi simpelthen er ekstremt bange for, at der skulle ske mig noget. Og så går hjernen det, den er designet til. Den reagerer med den her agtpågivenhed, vi kalder angst. Og når først det system det er blevet tændt, så begynder vi at frygte at få det sådan næste gang. Så vi forbinder altså steder med følelser og tanker og kropslig ubehag. Og det er egentlig det, vi kalder angst for angsten, når det bliver til en fobi. Ja. Altså der er meget, vi kan godt gå ud på toilettet bagefter og hygge os og gå ned og tjekke lidt op på og træne, fordi det, der er jo interessant, det er, at hvis folk kommer ind til mig netop med en bakteriefobi, så vil jeg jo egentlig ikke træne folk op til ikke at blive nervøs, fordi kroppen gør, hvad den gør. Vi er designet til at blive nervøs og bange, men jeg vil træne op til i større målestok og kunne tåle at blive nervøs, uden at det skal styre din adfærd. Du har et valg, ikke? Om du skal adlyde, hvad kroppen siger, eller ikke adlyde. Vil du kunne hjælpe Anne også af med sin knabofobi? Ja, det vil jeg helt sikkert kunne. Så der er håb for, at du også kunne hjælpe mig, fordi jeg er panisk angst for skæreost. Ja, det har jeg hørt. Skæreost, det er men altså... det der så er spørgsmålet, det er, om du er villig til at udsætte dig selv for den dosis, der gør den. Ikke hvis jeg skal spise det overhovedet. Nej, men bliv gode venner med det på den måde, du kan udholde at være i et rum sammen med osten. Så det med ud på et toilet. Og det er jo det helt centrale, det er, at det skal være invaliderende nok til, at folk kommer ind til mig. Så det er det handler om, at man er villig til at udsætte sig selv for Tak for de gode råd. Du er ikke typen, der spiser skæreost, vel? Jo. Men du vasker til gengæld rigtig mange gange hænder, når du har været på toilettet. Så hvis du bare spiser det, inden du går ud og tisser. Ja. Karsten? Ja. Jeg var lige på toilettet. Det gik stærkt. Jeg fik ikke vasket. Nej, men det rører mig ikke. Nej, overhovedet ikke.